om derovre for de næste kommer der altså en god. Det lykkes. Afsætninger og jernkant. Rapportering. Jamen, jeg lægger det lige hjem. Vi skal sådan lige have en lille kommando til at komme lige hjem. Så kan jeg godt ønske mig noget sådan lidt mere appelligt. Sådan generelt prøve at sige hjem sådan lige lidt mere. Ja. Det er nok varmen, der gør det der. Det er ikke det, vi siger. God prøve. OK. Det er lige nok til at prøve det. Ja.